Har du set de der interviewer om internettet, og hvor dårligt det fungerer her på Snoghøj? Og jeg er i gang med at lave en interview om dårlige forbindelser med nettet på højskoler. Vi har hørt, at internetforbindelsen på højskolen ikke virker optimalt. Hvad er din kommentar til det, Ole Hansen? Ja, vi har haft lidt problemer, men næste uge, så bliver det rigtig godt. Vi har bestilt 10 nye ruter. Det bliver virkelig godt. Ja, så sidder vi her igen med Ole Hansen. Nu et år senere fungerer nettet stadigvæk ikke. Ja, men nu har vi 4 forbindelser. Og jeg er helt sikker på, at i næste uge, så er der en af dem, der fungerer helt optimalt. Endelig har jeg fundet frem til dig, Ole. Jeg har fået at vide, at du har opsagt din stilling på højskolen. En anonym kilde har sagt, at du har opsagt din stilling på højskolen. Er det rigtigt? Det virker i næste uge. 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 I næste uge virker det. Det er fuldstændig utroligt, der kan ske mere efter 3 år. Og det er bare så nødvendigt, hvor vores net virker både for vores elever og vores undervisere. Ja, det er helt umuligt. Vi er totalt handicappet, når vi står nede og underviser, når der ikke er noget net. Hvad skal vi gøre ved det? Det fungerer bare overhovedet ikke. I skal huske at tjekke jeres mail, for jeg har sendt jeres aflevering til jer. Og I skal huske at aflevere den til mig på mail på mandag. Senest, okay? Ja. Ej, for helvede. Selvfølgelig virker nettet ikke. Så kan jeg ikke lave mine opgaver indtil på mandag. Bare roligt. Ej, men det siger det altid. Jeg vil selv lave en forstærker, og måske kan give forbindelse til nettet. Fucking ikke net i Snoghøj, man. Højskole. Der er ikke net. Jeg leder efter net hele dagen. Der er ikke net her. Shit, der er net. Hold nu kæft, mand. Nu gider jeg sgu ikke mere, for helvede. Nu er det nok. Fuck. Hey, hvad er det galt? Jeg har skruet med til at demonstrere mod de dårlige netforbindelse. Hold her. Jeg er pissetræt af det her dårlige internetforbindelse. Ja. Og hvis jeg har lyst til, vi skal demonstrere ud for kontoret. Ja! Så I kommer bare kl. 12. Helt sikkert. Ja. Rolig. Jeg har afsat 675.000 kroner til internettet. I får internet inden jul! Fuck.
Orland TV 2013, take one. Bare roligt. Vi ser altid det kamera. Okay, klar? Ja. Action. I skal huske at tjekke jeres mail. Jeg har sendt jeres aflevering her, som I skal aflevere senest på mandag. Okay? Ja. Om igen. Hallo, I skal gå efter hun har sagt det. Det sagde jeg ikke det der. Må de ikke også bare, hvad jeg plejer at sige? Er det okay? Jo. I vil jo gerne have det, så præcis så. Orland TV 2013, take one. Så sidder vi her igen med Orla Hansen. Nu et år senere fungerer nettet stadigvæk. Ikke! Ja. Orland TV 2014, take one. Endelig har jeg fundet frem til dig, Orla Hansen. Men jeg vil selv... nej. Shit. Darn it. Oh! Jeg kan ikke, jeg sværger, jeg kan ikke. Nej! Jeg ved det. Det skal jeg mene, jeg er. For fuck's sake, Jack! I skal huske at tjekke jeres mail. Går vi videre med den. It gonna take some while. Kan I lige synge lidt mere med?